Victor! Kom bare til at gå! Buk hurtigt til Victor! Jakob Vejrup fra Birkerød, de har fundet sygesikringsbevis. Det kan hentes på stævnefundsbordet. Jakob Vejrup. Peter! Ro på! Og så send William! Lad mig William! Nej! Stem ind! Stem med! Nu! Her, tak! Igen, Mik! Luk ind centralt plan! Kan du bare være med? Og så William! Ja, kom bare, sted, Kapper! Sted! Og så bare, turbo, William, turbo!